Hej alle. Vi i Kasbergårds bestyrelse, vi har drøftet situationen og har også set på regeringens anbefalinger i forhold til coronasituationen PT, og vi kan godt se, at vi er nødsaget til at udsætte vores repræsentantskabsmøde til eftersommeren. Hvornår det bliver, det er en uvist, men det beslutter vi, når coronavirusen og kaos omkring det ligesom har lagt sig og kommet på plads. Så skal vi finde ud af, hvilke muligheder der foreligger. Og selvfølgelig så skal vi nok melde det ud til jer, i forhold til når vi kender en dato. Den nuværende bestyrelse, de vil selvfølgelig arbejde videre med Kasbergårds positive udvikling, og det vil de gøre frem til næste repræsentantskabsmøde. Husk at passe på hinanden. Hej.